Sådan der. Det må I meget, meget undskylde, mine damer og herrer. Rigtig hjertelig velkommen her til Cirkus Big. Hvad laver du nu? Rigtig meget undskyld. Mine damer og herrer, rigtig hjertelig velkommen her til Cirkus Big, hvor det er mig, der er den store stjerne. 1, 2, 3, stop! Sig mig en gang, hvad tænkte du på at komme ud? Jeg vil bare være med. Aflever. Og snem. Sådan. Det må I rigtig meget undskylde, mine damer og herrer. Nu skal vi lige have den her på. Okay. Ja, så kan du sidde der. Og ved du hvad, det er ikke alene en stor rød, den er også rigtig grim.